Velkommen til Tarot med John V. I dag vil jeg læse for Stenbukken. Hvordan bliver foråret 2020, marts, april og maj måned for mennesker født i Stenbukkens tegn? Jeg lægger 3 tarotkort, og så lægger jeg et enkelt kort. Så hvis du har lyst til at se med, så bliv hængende. Hej, mit navn det er John V. Her på kanalen der laver vi alt muligt med tarotkort. Det er meget vigtigt, at du abonnerer på kanalen ved at trykke abonner på kanalen. Og tryk på ringklokken, så får du nemlig den nyeste video. Og synes godt om. Velkommen. Ja, sådan, så blander jeg kortene. Stenbukken er elementet jord. Så er der styr på det. Og jeg blander kortene, som jeg plejer at blande dem. Der ligger en hel del videoer, de forrige videoer her med de forskellige stjernetegn for foråret 2020. Så hvis du ikke har set dem, så få dem lige set. Nu trækker jeg 3 kort for Stenbukken foråret 2020. Sådan. Og dem her, rykker vi til siden. Og vi vender det første. Så nu sagde jeg jo, at Stenbukken er elementet jord. Og elementet jord, det har vi her. Stjernernes dronning, eller mønternes dronning. Og hun vender omvendt. Og det er elementet jord. Og det er egentlig meget sjovt i mange af de her oplæg omkring stjernetegn for foråret. Der er der dukket hofkort op. Også en del gange med samme element som det stjernetegn, vi har lagt op for. Også i det her tilfælde. Hofkort står for andre mennesker. Næsten altid. Specielt når det er mig, der lægger kort. Og jeg har sådan et retvendt hofkort. Kan man jo sige meget om. Men når kort ligger omvendt, så er det en person, der på en eller anden måde er i ubalance. Lige nu, der har vi spørgsmål at forholde det her kort til. Når vi vender et kort mere, så har vi ligesom et andet tarotkort at forholde det til. Så jeg tror, jeg vil prøve at vende lidt mere nu her. Og vi bliver ved elementet jord. 8 stjerner. Og det er noget med at nyde arbejdet. Så der er masser af jord, elementet jord med her. Og det tror jeg, det er en god ting. Men stjernernes dronning, hun er en dronning. Hun er en dronning i sit element, i elementet jord. Jord kan jo stå for mange ting. Det er sanser. Blandt andet. Det står også for økonomi. Det står for hjemmet. Sikkerhed. En hel masse dejlige ting. En dronning, hun er moden. Det kunne være ens mor. Det kunne være ens chef. Det kunne være så mange. Vi ved ikke, hvem det er.
Selve placeringen her kunne også være marts måned. Vi er startet i marts nu. Vi er i starten af marts måned. Og så det her kunne godt være marts, april og maj. Og vi kan jo se på oplægget sådan på mange måder, alt efter hvor langt vi zoomer ind, og hvor langt vi zoomer ud. Men hun har en kærlighed til livet. Når hun er omvendt, så stoler hun ikke helt på sig selv. Hun kan godt have en periode med svaghed. Og måske har hun på en eller anden måde mistet noget jordforbindelse. Og jeg tænker, hvis man er elementet jord, så er det godt at komme ud i naturen en gang imellem. Måske bo i nærheden af naturen. Og jeg tror, hvis stjernernes dronning mister forbindelsen til jorden, så kan man godt blive noget forvirret. Og hun skal i hvert fald passe på, at hun ikke får en for stor mistillid til andre mennesker. Det vil være godt at meditere. Være sammen med dyr og planter. Så man igen på en eller anden måde kan komme i balance. Men jeg tænker ikke, at det gælder som sådan stjernetegnet Stenbukken, som jeg læser for her, fordi det er et hofkort. Jeg tænker, det handler om, at stjernetegnet Stenbukken her i marts måned er særlig sårbar over for mennesker, som er i en eller anden form for ubalance. Måske også mennesker, som står en meget nær. Så ops på det. Lad os lige prøve at lade den ligge der indtil videre. 8 stjerner. Det er jo noget med, at man arbejder ikke kun for pengene, men man arbejder også fordi at man ser sit arbejde som kunst. Man er meget omhyggelig med det, man laver. Dygtighed. Altså man er meget dygtig til det, man laver. Det kan være kunst, og det er også selve processen i arbejdet. Og man er gået på mod et rigtig fint kort. Og så har vi sværnes S. Så er vi over et helt andet element. Vi er også over i maj måned, tænker jeg. Hvis vi sådan ser det på den måde. Altså sværnes S, det er en, der holder rigtig stramt om et sværd. Og sværene, det er jo elementet luft. Det står for sandhed. At man har følelsesmæssig styrke. Og man har et stramt greb om det her sværd. Man er beslutsom. Man er god til at skære igennem og træffe beslutninger. Godt så. Så jeg tænker, vi er henne i maj måned her, og april måned, og så nu her i marts, hvor vi befinder os nu. Og måske er det ikke sådan det helt store at sige til det her oplæg, udover at det her, det vil være godt at få det her kort i balance. Men jeg tror ikke, det står for dig selv, Stenbukke. Måske, men jeg tror, det handler, fordi det er et hofkort, så tror jeg, det handler om, at det er fordi, man bliver påvirket af andre mennesker her i marts. Særligt her i marts måned. Og jeg tror også, det er vigtigt, at man ikke lader sig påvirke af mennesker, som ikke er i helt balance. Altså bevare balancen selv. Og så kan det selvfølgelig være en opmærksomhed på, at man ikke selv ryger ud i en decideret ubalance. Bliv i balancen. Mediter. Vær sammen med dyr. Gør ting, du godt kan lide. Planter. Naturen.
lav noget kunst, se noget kunst, og måske lave noget kunst, fordi måske er det det, der ligger her. Og man behøver selv ikke helt hen i april, før man begynder at tegne, eller male, eller lave musik, eller hvad det nu er, man laver. Jeg tror, der er mange stenbukke, som laver kunst. At kunst behøver jo ikke at være, det behøver ikke være noget kreativt på den måde. Det kan også være et stykke arbejde, som man laver. Et håndværk eller andet, som også kan være et kunstværk. Altså at man gør det, fordi man godt kan lide det, og man er meget omhyggelig med det, man gør. Og måske den energi, som er rigtig god, i april måned skal man starte med allerede her i marts måned. Fordi hvis de her 3 kort ligger sådan her, så er det jo nærmest helt perfekt. Det tror jeg også, det er alligevel. Men vær opmærksom på det. Men først og fremmest vil jeg læse hende her som en anden person, som er lidt i ubalance. Og det er fordi, man er lidt sårbar over for andre med ens eget element, som er i ubalance. Måske mennesker, som er tæt på en. Det kommer til at køre noget bedre i april måned. Og så kommer der til at ske en lidt anden energi i maj måned. Jeg vil også sige det med stjernerne, der er sanser, økonomi osv. Det er også arbejdskort. Og som sagt er det også natur. Og det er jo svært at sige 100% hvad det er, det handler om med hende her, hvis jeg har, at hofkort står for andre mennesker. Og det mener jeg helt klart, det er. Selvom der også kan være noget af den energi i en selv, især med elementet jord, og det er stenbukken, vi læser for her. Selvfølgelig er det vigtigt at sige, at det er et generelt oplæg. Det er ikke en personlig læsning, det her. Men opmærksomhed på ikke selv at ryge i ubalance, uanset hvad, uanset om man er sammen med andre mennesker, som eventuelt er i ubalance. Bevar balancen selv. Gør mere af det, du godt kan lide. Hellere før end bedre. Find tiden til det. Det kommer i hvert fald til at ske til april. Og så i maj måned, der er man noget mere beslutsom. Det er også ligesom, at man skifter, som sagt, til en lidt anden energi. Altså til elementet luft. Det kan være, at man starter på noget nyt. Det er kortet er en S. Så det er noget med en ny begyndelse, men det er også meget mere end det. Så det kan være både og. Så det kan godt være, at man starter på noget nyt i maj. Måske. Man starter i hvert fald en ny energi. Og man har i hvert fald en energi inde i sig, at man er meget beslutsom. Man ved, hvad man vil, og man ved, hvad man ikke vil. Det kort kan også stå for en masse andre ting. Men jeg vil nøjes med at sige, at man har en eller anden følelsesmæssig styrke her. Selvom svær og luft, elementet luft er også af tanker. Sådan noget, når man har en følelsesmæssig styrke, så er det tanken om det. Man er god til at skille tingene ad, og man er god til at skære igennem. Og beslutsom. Så det ser egentlig meget lyst ud for stenbukken her i foråret. En god forårskort. Og så vil jeg et godt råd, tænker jeg må være, at få det også, ligesom man kan starte på den her noget før, så tag den da også med ind i maj. Det er jo et fantastisk kort, det her, og især for stenbukken. Jeg tænker ikke, det ene udelukker der ikke det andet. Hvis man laver noget direkte kunst, for eksempel, kan man vel godt være beslutsom samtidig. Så have det på sidelinjen også samtidig, tænker jeg. 3 fantastisk gode kort. Jeg vil ikke sige så meget mere om den, fordi
Jeg synes, det er 3 rigtig gode kort. Hvis du har spørgsmål til det her oplæg, er du velkommen til at skrive en kommentar eller en mail. Jeg vil lægge et englekort og stille samme spørgsmål. Altså, hvordan bliver foråret for mennesker født i stjernetegn Stenbukken her i 2020, marts, april og maj måned? Snupper den her. Sådan. Ja, triumferende. Altså, det er simpelthen et budskab fra din skytsengel om, at du vil triumfere. Dine ønsker vil simpelthen blive til virkelighed. Og hvis du oplever, at der er nogen som helst forhindringer, så skal din skytsengel, eller dine skytsengler, skal de nok sørge for, de skal nok sørge for detaljerne. Og så skal de nok rydde vejen for, at alt er, som det skal være. Og det er også et budskab om, at slippe sine bekymringer. Nu så jeg heller ikke så mange bekymringer egentlig, i de der 3 tarotkort. På den anden side, så er marts jo startet, og det er her, vi havde den omvendte dronning. Og måske er det fordi, at nogen født i Stenbukken måske allerede har oplevet nogle mennesker værende lidt i ubalance, blevet påvirket af det, og dermed kunne det være nogle bekymringer omkring det. Det skal jeg ikke kunne sige. Vi skal bare lige huske, at vi er jo gået i gang med marts. Men det er i hvert fald et budskab fra dine skytsengler også om, at du skal slippe eventuelle bekymringer. Og hvis du bekymrer dig, så fodrer du simpelthen, så forsyner du simpelthen bekymringerne med mere energi. Nogle gange så glemmer vi simpelthen, at det er også det, der er et budskab fra englen her, men at nogle gange så glemmer vi at spørge himlen om hjælp. Hvis vi for eksempel under stress. Og så minder de om, at alligevel så er der altså bare nogle tidspunkter, hvor det der den bedste assistance, den opnås. Kortet taler nærmest for sig selv. Der er rigtig god grund til at være optimistisk og positiv på Stenbukken. 3 flotte tarotkort og et flot englekort. Og et lidt hurtigt, men jeg synes, og kort her, men jeg synes stadigvæk et effektivt oplæg, som der ikke var så forfærdeligt meget at sige om, og sådan er det samtidig. Husk, det var en generel læsning, og ikke en personlig læsning. Skriv venligst en kommentar, hvis du har spørgsmål eller andet. Tusind tak, fordi du så med.